You could be larger than life, bigger than the world, living out the hopes and dreams of every boy and every girl. You could fly higher than the sky, shine brighter than the stars. You could have all you ever wanted, shoot the moon and reach for Mars. You know you could. Koncentrere mig om en mælk og alt muligt her, hvad? Hvor er du på vej hen? Jeg er på vej til Guatemala. Nå for søren, er der varmere der? Ja, der er 5-26 grader. Og her der blæser det en halv pelikaner, det er noget af noget. Så det bliver godt. Ingen af os har været i Mellemamerika før, så vi er meget spændte på, hvad der venter os. Vi har booket 4 ugers sprogskole i Antigua. Vi skal have hver vores lærer, 4 timers undervisning daglig, og så skal vi bo hos en lokal familie. Så er vi på Hilton i Mexico City. Det er super lækkert. Der er alle mulige forskellige friskpressede juicer i flasker og en masse spændende mad derovre. Jeg har taget en hel masse. Jeg ved ikke helt, hvad det er sammen med. Der var noget græskarnået og en masse spændende slags forskellige champignon. Og så er der en masse vegan. Alt muligt, som faktisk ligner noget kød noget. Så man skal ikke være bange for at komme, bare fordi man er vegetar. Så skal vi med toget lige om lidt. Ja, vi skal. Det har været så fint. Altid er sovernatning i lufthavnen. Og nu skal vi til Guatemala. Det bliver så godt. Så har I set, og det kører altså bare ud i ingenting. Altså, det er også der er bare 3 kilometer, der er imellem terminalerne. Ja. Så vi skal lige have toget imellem dem. Sujetarse del pasamanos durante el trayecto. Hallo. Er I inde i billedet? Ja, vi er inde i billedet. Det er så fedt, det er så fedt. Bedste velkomst og en billig taxa. Så skal vi over til første skoledag. Levandos. Ja. Der er sgu noget at se til. Har du været for stress på? Ja, jeg har aldrig været så stille til en morgenmad, som fordi jeg skulle tage spansk, altså. Der er så mange ting, man sidder og gerne vil sige, og man kan godt forstå noget af det, de siger. Og man kan bare ikke... Det er også så dejligt fredeligt for en gang skyld. Ja, var I heldig, du tager slet ikke bunden på os. Nej. Ære i star stressus. Hvad? Er du stressus? Nej, jeg sagde ære. Det er dreng. Det er nå, dreng. Er jeg stresset? Ja. Mucho stressus. Første morgen bliver vi hentet af min lærer, Claudia. Hun viser os vejen til skolen. Ahora necesito que cambies estas palabras de femenino, singular, a plural. Sí. Sí, por favor. Y gracias. Repite. Repite. La mesa. Las mesas. Perfecto. Muy bien. La silla. Las sillas. Perfecto. Muy bien. La cama, las camas. Muy bien. Snakker med engelsk har en masse irregulære bagefter, ikke? Vi har i hvert fald lige siddet og haft en hel masse el, alle mulige ting. Og så, når man skal have det i flertal, så bliver det så los. Vi har slet ikke haft nogen irregulære endnu. Og så, Milo, får du lært noget spansk? Ja. Det er lidt svært at komme igennem med lærer. Hun snakker kun spansk. Hun kan ikke engelsk. Hvor mange timer er det, I træner hver dag? 2,5 timer eller sådan noget, så har vi pause i en halv time, og så 1,5 time mere. I alt har vi 4 timer i hvert. Og så er der avocadoer længere henne, siger du? Avocadoer? Og bananer? Avocadoer og bananer, de var alt som derovre. Vamos a practicar el vocabulario con los artículos definidos, el alfabeto
y las vocales, ¿sí? Vamos a tener una pequeña práctica. Efter frokost kan vi lige nå en tur i byen for at købe skolematerialer. Hvor blev de af? Vi er jo væk, de unger der, hele tiden. Ja, den er også meget sådan. Ja, den. Næh, far han tog den, der hed skateboard, så den der, den her, den er ledig. Sige med den. Okay. Okay, så skulle vi lige have nogle highlighter også. Lige her. Her er nogle. Det er ikke en masse fede farver, hva'? Jeg kigger efter den, men det er altid nogle lidt tyndere. Ja, jamen det er dårligt for highlight nu. Det er dårligt? Det er tus. Wow. Highlight, den skal være bold. Highlight skal være bold. Vi får meget, meget dejlig mad her. Hele tiden. Jeg får vegetarisk, og de andre får med kød, og det er bare lækkert. Vi bliver ret forkælet. Lækker mad lavet hver morgen, hver frokost og hver aften. Alt. Ja. Det kan man godt forfalde til. Til. Men så studerer vi også hårdt. Torben og jeg snupper lige en voksentur i byen. Sådan der. Se, vi har lige fundet en lille voksen getaway her. En lille café. Ja. Med vindskarm. Lige ud til vejen går der, men det er meget hyggeligt. Ja. Små tuk-tukker forbi og ja, sjove mennesker. Ja, lækker cappuccino. Og muffins. Og muffins. Så har hun lige lavet sådan noget lidt dekoreret der lidt ja, for ja, os. Ja. Det er da meget godt. Ja, 40 danske kroner. 40 kroner. Lige til at klare. Der er lige lidt frugt og grønt fra haven her. En eksotisk skole. Prøv lige at se en avocado her. Bare lige kom op fra træet. Den skal så lige ligge et par dage før den er til noget. Og så kan jeg ikke huske, hvad de her de hedder. Jeg tror nok, man bruger dem til at skære små fine skiver og til drinks. Det er meget sjovt med alt det der eksotiske ting, der er her. Og så løb der et egern rundt lige op over hovedet og sked på vores medstuderende. I går havde den skidt på hende. Nej, det var I. I går den havde gjort det på hende, og i dag havde den gjort det på hendes lærer. Så det er nødvendigt. Og så skal vi på markedet. Donde está el supermercado? Vi er vilde med de farvestrålende busser. Nærmest alle sammen er gamle udtjente amerikanske skolebusser, som de henter, splitter helt ad, ombygger, samler, maler og dekorerer med krom, og så får de ellers deres anden ungdom som chicken bosses eller på dansk kyllingebusser. Det er meget tydeligt i Guatemala, at der er mindre supermarked og mere marked og små butikker. Det er meget hyggeligt. Klimaet her i Guatemala er dejligt. Temperaturen er kølig om natten, lunt og solrigt om dagen. Man fristes lidt til at kalde det evige forår. Så meget er det sådan noget kubiva, tror du ikke? Vi er inde i haven herovre ved skolen, hvor vi sidder og får undervisning rundt omkring ved små broer. Det har meget frodigt og har fantastisk temperatur. Altså nu ved jeg godt, jeg har taget langrende på, men har jeg så skønt. Og har lige fået en sms hjemme fra Danmark om, at vejret er så forfærdeligt. Så vi er meget, meget glade, selvom at de selv synes her, at det var meget koldt til morgen. Og det var også i hvert fald ikke mere end 10 grader, måske lige da klokken var 6. Og det er vores første torsdag eftermiddag her. Og om torsdagen så er der
Så er der altid sådan et arrangement, skolen holder, hvor det er noget politisk eller noget et eller andet. Og temaet i dag, det skulle være Mayan Wedding. Så nu vil vi se, hvornår der er nogen, der dukker op. Mi nombre es Patricia. Esto es una blusa. Para las mujeres mayas, esto es un huipil. Es el nombre. El sute es una pieza de tela. Det fine tæppe har mange funktioner. La usan como un suéter, por ejemplo, cuando hace frío. Torben er lidt større end gommen normalt er på disse kanter, så det er ikke helt nemt at få tøjet på. Festlighederne ved et Mayan bryllup varer typisk 2-3 dage, og der kan være op til 1000 gæster. Bueno, entonces esta es la ropa o el traje que usan el día de la boda, ¿sí? Este es el traje que ellas usan todos los días, solamente que hoy es el nuevo, ¿sí? La única diferencia es que ella lleva el velo blanco, ¿sí? Bueno. Sí. ¡Qué bonita! ¡Órale! Og den der brudvals, den skal vist lige pusses lidt af. La suegra es la mamá de él. Le da un delantal. ¿Sí? Porque ella necesita cocinar el segundo día de la boda. Entonces ella necesita preparar las tortillas para él, porque él necesita ir al volcán de agua para cultivar la tierra. El tecomate es la familia de la calabaza, pumpkin. Entonces si yo pongo agua aquí, el agua siempre va a estar fría, fresca. Y aquí ella pone las tortillas, ¿sí? Entonces él necesita ir al campo a trabajar para ganar dinero. Entonces ella necesita un sute, ¿sí? Porque ella está embarazada. Oh, her går det stærkt. Første baby er allerede på vej. 9 meses. Entonces nace el bebé. ¿Sí? Entonces ella necesita llevar al bebé en la espalda. ¿Sí? Entonces ella necesita llevar al bebé aquí para amamantar al bebé. ¿Sí? Preparando las tortillas o haciendo diferentes actividades. Exactamente. Bueno, entonces esa es la presentación de la boda maya. ¿Sí? Hele familien spiller fodbold 2 gange om ugen, og Louis har inviteret Gustav med. Ja, det går, at du lige skal prøve at høre, hvem du er på hold med så. Louis er helt sikker på, at Gustav er en forstærkning af fodboldholdet. Der er bare ingen af os, der har tænkt på, at Gustav ikke kan kende forskel på med- og modspillere. Og alle de andre, de kender hinanden. Kom den igen? Jo. Alla, puta!
Hvor er jeg forstået. Han bandede. Det er det, Nicolaj han sagde, de renter sagde i Panama hele tiden også. Men det er jeg ikke sikker på, at du skal lære. Raller Buster. Var det Gustav? Ja. Du var lige at rette kanonen med. Hello, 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 hello. Every boy, every girl.